Hej YouTube. Mig og en der hedder Tobias, vi optager lige nu på samme tid, og vi vil lave sådan noget der hedder no scoop på hinanden, og det foregår sådan her. Vi må ikke gøre sådan her, altså vi må ikke sigte på hinanden, men vi må gøre sådan her. Og det starter fra 3, 2, 1. Fuck dig! Fuck dig! Hvorfor fanden lægger mit så meget? Fuck dig! Fuck dig! Fuck dig! Hold kæft, det lækker. Nej! Hold kæft, det skal. Så tæt på må du sgu ikke gå. Nej. Oh my god. Oj, fuck det. Vi ses. Hej YouTube. I dag vil vi optage en video af no scope. Vi no scoper simpelthen hinanden. Og det går ud på at vi ikke må sigte på hinanden med sigtekornet sådan her. Og zoome ind alt det der. Vi skal bare gøre sådan her. Bam, bam, bam. Og ja, det vil vi prøve. Og jeg har kun lige fået CSGO. Så vi prøver fandme nu. 3, 2, 1. Kom her. Nej, jeg må sgu da ikke gå derover. Hvem blev han af? Ja, nej. Nej, så reload jeg lige. Nej, okay, vi prøver lige igen. Ja, det var så det der no scoop, og det vandt han så, men vi sås. YouTube. Undskyld, jeg sagde tube, men hej YouTube. I dag vil vi lave noget no scoop, eller hvad fanden det hedder. Ja, og jeg må bruge sigte, det må han ikke, fordi jeg er pisse dårlig til det her. Fordi jeg kun lige har installeret det i dag. Og så vil have, så vent lige et øjeblik. Okay, så er jeg tilbage. Okay, 3, 2, 1. Fuck yeah. Nej. Oh shit. Nej, for satan. Nej, for satan da. Jamen for... Nej, jeg ramte ham jo. Nej, jeg ramte ham jo. Åh, nej, for delen. Oh shit. Sådan, mand. Du skadede mig ikke så meget. Vi ses, og det var ikke et no scoop for mig, men vi ses.